Signe og Trine har i alt 25 kroner. Signe har 10 kroner, og Trine har et x antal kroner. I den her ligning, vi har herovre, finder vi ud af, hvor meget Trine har i kroner. X plus 10 er lige med 25 kroner. X det er så Trine, som vi ikke ved antal ved, og 10 det er så Signe, som så har 10 kroner, og det giver så i alt 25 ud af det. Så vores ligning siger vi x plus 10 minus 10 for at få x'et til at stå alene. Og så siger vi 25 minus 10, fordi at hvis man gør noget på den ene side, så skal man også gøre det på den anden side. Nu skriver vi så x er lige med 15. Og det er sådan set vores resultat, så nu ved vi, hvor mange penge Trine har. Hun har 15 kroner.